Morgen med jer. Wake up! Ej, jeg har ikke engang min cykel. Dag de her. Godmorgen. I dag er det den 20. december, klokken er 6:30. Det er fredag, og det er Merry Christmas all the way. Det er med lang tid siden, jeg har filmet en video. Men jeg tænkte, i dag skulle det med være. Follow along. Jeg tænker lige at gå ud på badeværelset. Jeg tænker lige at lave noget godt til ganen først, faktisk. Og så skal jeg faktisk snart til Saunagus med Christine. Det har jeg ikke været før. Som I nok kan se, så er jeg i gang i den helt store flytning. Jeg har seriøst kun taget halvdelen af tingene fra lejligheden, tror jeg. Men planen var egentlig, at jeg skulle flytte ud den 1. januar. Men jeg har gjort det lige lidt før. Jeg kommer stadigvæk til at være oppe i lejligheden, men jeg kommer mainly til at være herhjemme med mine forældre indtil den 17. januar, hvor jeg flytter i en ny lejlighed, som jeg har fundet med 2 roomies, som bliver mega spændende og mega hyggeligt, og det glæder jeg mig så meget til. Jeg skal faktisk bo herhjemme i næsten en måned. Fucking hyggeligt. Jeg føler, at jeg er gået på juleferie sammen med min mor og far. Jeg kan så godt lide det. Men der er godt nok lidt rodet herinde, men altså, det fungerer jeg sgu fint i. Det er jo så dejligt. Jeg vil faktisk gerne tømme opvasker, for jeg er vant til ikke at have en opvasker, så jeg synes, det er nydeligt. Nu har jeg fået mit første sip af min kaffe, så we are ready. Jeg har min kaffe her, og så har jeg lavet en lille, I don't even know what this is, noget æbleting, skyr og tykmælk og proteinpulver, som jeg lige puttede i, og solbær og chiafrø og granola. What's not to like? Så vil jeg lige se lidt på min computer, imens jeg lige kigger på nogle farvekombinationer til de her ringe. Og så skal jeg egentlig bare afsted. Jeg skal mødes med Christine over ved La Sauna klokken 7:50. Og jeg kan godt mærke, at vi skal løbe 4 kilometer først. Og så skal vi ind og prøve det der Saunagus. Og jeg er lidt nervøs for kulden, fordi jeg er meget kuldskær. Men det skal nok gå. Jeg glæder mig. Og så skal vi ind i den der sauna. Og så skal jeg ved ikke lige helt, det kommer an på, når vi er færdige. Men jeg skal arbejde senere klokken 12. Så enten så skal jeg lige op i lejligheden og hente nogle ting, eller så tager jeg bare direkte her tilbage og gør mig klar til arbejde, tænker jeg. Jeg ved ikke. Vi må lige se, hvornår vi er færdige. Eller om der er tid til en kaffe, eller hvad delen der lige skal ske. Er der noget, jeg har tænkt på i går? Er det ikke sindssygt, at det allerede er 20. december? Jeg er sådan der, what? Altså, jeg fatter det ikke. Jeg er virkelig træt lige nu. Jeg kan mærke, at jeg skal lige i gang. Den der første sip af kaffen, den virkede ikke. Jeg skal lige have den hele. Måske 2. Men jeg sætter i hvert fald lige et eller andet på nu til lige at wake up. Og så faktisk lige vise noget, for jeg har lavet en lille... Jeg har ikke lavet den. Jeg har købt den og puttet lidt sjov på. En notesbog, fordi jeg er begyndt at skrive 5 taknemmeligheder. Det har jeg faktisk gjort i lang tid. Jeg skriver 5 taknemmelighedsting ned hver morgen. Og så skriver jeg også bare lidt mine tanker og sådan noget i den her, når jeg lige har lyst til det. Men sådan, jeg prøver at skrive 5 taknemmelighedsting hver dag. Fordi det hjælper sygt meget på mit mindset. Så har jeg også klistret lidt og skriver lidt hemmeligheder og sådan lidt. Jeg har ikke gjort det de sidste par dage, der har jeg glemt det, så det har ikke været så godt. Du skal vlogge i dag. Hvad giver vi sauna?
Saunagus. Jeg føler faktisk, det får en... altså, men det er jo... det er også svært. Det er også farligt i 10, ikke? Ja. Men vi der er overdag. Ja, det er vi faktisk. Jeg gør nok... altså, sådan, det der med, han sagde, det var lidt ligesom at blive fuld. Det kan jeg så godt sætte mig ind i nu. Er vi enige? Ja, jeg føler mig sgu lidt drunkere end... hvad hedder sådan noget? Drunk. Ja, ej. Fuck, det var lækkert. Ja. Også lige da det var, han havde sagt det der med at være fuld der efter første runde. Så var jeg sådan, gud. Nå, det var den følelse. Det var det, jeg følte, ja. Det var, nå. Ja, fordi jeg følte, at jeg var sådan lidt, Ja, men det var også lidt ubehageligt. Ja. Altså sådan, der var lige nogle tidspunkter. Ja. Så var det godt nok... men det var lidt som om, der var ild i en sådan kort, ikke? Jo. Ja. Jeg føler, at viften var fucking dejlig. Jeg var sådan, ja, vifte. Ja, det der håndklæde, det var sgu lidt brutalt. Ja. Ej, nej. Ja, ej, det var... Ej, altså sådan, jeg er så glad for, at du også så det, fordi at jeg var sådan... Og så fik jeg nogle gange øjenkontakt med ham, og så også da det var, han siger... Jo, han sagde, det den... Ej, det kan vi godt. Nå. Vi har i hvert fald været til Saunagus, og det var fucking lækkert, og nu sidder vi nede og får en kop kaffe. Ja. Og vi skal begge to arbejde senere, så det er fjong. Det er fucking fjong. Og nu er vi glade resten af dagen. Ja, og det er vi bare. Det kan virkelig anbefales. Ja. Hvis man lider af vinterdepression, så smut dernede. Ja. Så er det en gone. Fuck, det gjorde også en del i ørerne. Ja. Vi er rykket indenfor. Ja, det er det. Men hvorfor holder vi her? Markus går helt i panik, fordi det er lidt dumme grin, der er ud af. Altså, jeg var fuld af grin. Bare lige have kaffe. Hvorfor er det, vi filmer? Det hænger for siger du ikke det, for jeg er med. Bliver jeg kendt? Ja. Hvornår bliver det sendt? Hvornår bliver det sendt? Går du også? Nej. Ej, men jeg kan også tage det. Beautiful. Jeg har hul. Der er også Jamen, det er fordi, den ene er gået i stykker. Klokken den er 11:30 nu, og jeg er på vej hjem. Arbejdet starter klokken 1, og jeg skal lige hjem hurtigt og glasere nogle ringe og lige have noget frokost inden. Så jeg tænkte, at det var tid til at gå. Men fuck, vi har lige hygget. Altså, og wow, det var fedt, det der, Saunagus der. Og vi rykkede lige indenfor til sidst, fordi det blev lige lidt koldt udenfor. Det er en lækker dag i dag. Altså sådan blå himmel, så koldt er der heller ikke. Og folk de er bare glade, og det er fredag, og folk de får juleferie. Altså sådan, what a day. Og så har der bare været Saunagus. Jeg har det som om jeg flyver på en lyserød sky. Prøv lige at overveje, hvor mange mennesker der er. Klokken den er virkelig lidt 11:30. Byen den er fuld. Men jeg cykler lige hjem, og så opdaterer jeg jer. Fordi jeg skal hjem og have noget mamma. Nå, nu glemte jeg helt at opdatere jer, fordi jeg var så sulten. Men klokken den er 12:30, og jeg skal være på arbejde om en halv time, og jeg skal lige nå at glasere de der ringe der. Men jeg var virkelig lige sulten, så det skulle jeg lige bede om først. Og så er jeg blevet helt brændt i ansigtet. Efter Saunagus. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad der er sket der. Men jeg synes også, det brændte. Det tror jeg altså ikke er helt normalt. Men wow, det har seriøst været den dejligste start på dagen ever. Altså, det er dame lang tid siden, jeg har haft det så godt her klokken 12:30 en eftermiddag. Der er ikke noget, der kan slå mig ud-agtigt. Men jeg skynder mig altså lige ned og få glaseret de der ringe, og så kommer jeg afsted på arbejde. Ej, jeg synes godt ikke, det ser lidt voldsomt ud, især sådan lige her under øjnene. Og så har jeg sat noget Tænkes juleeventyr. Jeg er kommet til nummer 19, så jeg har 2 afsnit til gode. Og jeg har det sådan, når jeg tager tid på sådan videoer, så hvis jeg har en halv time, så sætter jeg noget på, der tager en halv time, fordi så ved jeg, når det er overstået, eller når det er over, så skal jeg afsted-agtigt. Nogle gange gør jeg det med sange, og det her rode. But that's for another day, because now we're gonna slay.
Ej, det ser voldsomt ud. Hvad sker der? Nå, jeg vil lige glasere de der ringe, og så smutter jeg på arbejde. Så vi ses bare. Så er vi på farten igen, og jeg er stadigvæk brændt, og jeg skal møde kl. 1. Så der bliver trådt i pedalerne, der er ude af. Jeg er faktisk lidt presset. Jeg er der lige lidt. Og jeg glæder mig sygt meget til at arbejde i dag, kan jeg bare mærke. Det er bare en skøn dag. Altså, vinterluft og solskin og... Nej, det bliver ikke bedre. Saunagus og gode venner. Kæft, det er en god dag at være i live på. Så er vi landet i Tivoli. Og hej. Og jeg har fundet ud af, at jeg har glemt en top. Fuck. Jeg håber, jeg skal stå i køkkenet i dag. Eller det plejer jeg at skulle, så hvorfor skulle jeg ikke det? Men ej, den er lidt kritisk. Den er faktisk ret kritisk. Pis. Men der er ikke noget, der kan stå alme ud i dag, så det rammer mig faktisk synderligt ikke særlig meget. Jeg tror, det er guderne, der kalder efter, at jeg skal have en nipple piercing. Det kan jeg bare mærke. Det var et tegn. Jeg har overvejet det i flere år at få sådan en. Og så er det sådan, så går jeg med tanken i sygt lang tid, og så slipper jeg den lige lidt. Og så kommer den bare igen, og den bliver bare ved med at komme tilbage. Så nu er jeg bare sådan, altså, det skal jeg bare. Men nu smutter jeg på arbejde, og jeg skal lave en prank på en af dem derinde i dag. Jeg skal få dem til at ringe til julemanden. Hej! Ej, vil I høre noget? Jeg har glemt BH. Okay, så skal I høre en prank, jeg havde tænkt, vi skulle lave. Det er fordi, jeg har fået julemandens telefonnummer. Og så tænkte jeg, det er fordi, jeg var sammen med en veninde i dag, der har lavet den her. Hun arbejder også på restaurant. Ja. Hvor vi så skriver, hej, eller der er en, der skal høre om noget med allergi, eller med en booking, eller et eller andet. Yeah. Ring til det her nummer, og så skriver vi, julemandsnummer, og så ringer de, og så er det sådan der, Kan lige kigge, hvad vi har? Ja. Rikke, okay. Så tror jeg bare, Rikke skal høre omkring ring, og så mit nummeret er derpå, og så ringer han til det, og så er det sådan der, Det er sjovt. Det er faktisk sjovt. Ja, ikke? Hvor du bare min far har lige spurgt, om jeg skal have en drink ned på Rømer. Det kan være, at man skulle det. Det er jo sådan en... fandme hurtigt. Det kan være, at de har en gløk. Eller Jeg ved heller ikke. Eller jo, jeg tror, det ligger sådan tæt på Støj. Jeg lukker det lige op. Nå, folkens, jeg er på vej hjem fra arbejde. Klokken den er snart 10:30. Eller det vil faktisk sige, at jeg er ikke på vej hjem. De andre, de blev dernede. Men min far, han har lige spurgt, om jeg skal have en drink på Rømer. Fordi han sidder på Rømer med... Jeg ved ikke engang, hvem han sidder der sammen med. Så jeg tænker lige at cykle ned i byen og få en lille drink med ham. Og så kan det være, at far og jeg, vi skal ud og lave noget rav. Fordi i morgen, der skal vi ud og fælde juletræ, så det kunne være lidt sjovt, hvis vi begge to havde en lille skid på. Men jeg cykler i hvert fald ned på Rømer nu, og ser, hvad der skal ske. Og det kan også være, at vi bare skal hjem bagefter. Men det kan også være lidt hyggeligt, hvis vi skulle have en lille far-datter hygge aften. Og jeg kan godt mærke, det der saunagus, det har virkelig gjort min dag god. Det skal jeg gøre noget oftere, fordi hold da op, jeg har det lækkert, men jeg er også tired. Men altså, man kan sgu være træt, når man bliver gammel, det må jeg bare sige. Det her i går. Den er bare træls. Den var rigtig træls. Jeg skulle have haft et håndklæde med. Nå, vi ses. Vi snakkes. Han er del med derinde med gutterne. Hej. Det er mit bord derovre. Eller, ja, min far. Tak. Goddag, de herrer. Se, hvem vi fandt igen. Far skulle være med. Klokken den er lidt over 3, og vi står og skal have
Mad. En tyrkisk shawarma. Nej, hvad hedder den? En tyrkisk kebab. Ja, med lidt kød. Ja, det er også. Jeg skal op om 4 timer. Røvgod aften, og min far han skulle derhjemme. Morgen med jer. Wake up! Ej, jeg har ikke engang min cykel. Shit. Ej, den parkerede jeg i magasin i går. Klokken den er 8:30. Hej gutter, klokken den er 8:30, og jeg skal være hjemme med mine forældre om en halv time, fordi vi skal fælde juletræ, og jeg kom hjem for 3 timer siden. Og nu har jeg heller ikke min cykel, så den skal vi lige overhente. Men altså, ja. Jeg kan stadigvæk smage den shawarma, jeg inhalerede for 3 timer siden. Som ikke var en shawarma, det var en døner. Tyrkisk. Vel at mærke. Hold kæft, en fed aften i går. Jeg tror lige, jeg skal lige ovenpå, for at jeg lige kan føle den. Men jeg har hygget mig, og jeg har det ikke specielt godt. Eller jeg har det faktisk fremragende lige nu. Men jeg kan mærke, at det har jeg delt med ikke senere. Og jeg skal til julefrokost klokken 14, så den klarer vi jo også lige, ikke? Altid. Damen har lavet en kaffe. Det skal der dele med til i dag. Også 2, og måske også 3 eller 4. Nu skal jeg hjem hurtigst muligt, og så skal vi ud og fælde juletræ. Og alt efter, hvornår vi kommer hjem, så skal jeg bytte julegave med Sof. Så skal vi ud og gå en tur. Og så skal jeg så over til Amalie, hvor vi følges til julefrokost, som ligger i Hørning i dag. Men fremragende aften i går. Ej, og så må vi lige se, jeg glæder mig vildt meget til at se, hvordan far han har det i dag. Han siger sikkert bare sådan der, ej, det er helt fint, jeg er bare lidt træt. Og jeg ved bare, han har det stangringe. Ej, der er stadig nogen der er i byen. Nej, det er bare ham fra byen, der plejer at gå rundt med en soundbox. Det er grimt i det. Ej. Jeg troede, du skulle vise mig bredt din bøv. Daddy B er herude. Vi er på vej til juletræsfældning. Må du ikke se de der briller? Jo. Jo, vis dem ikke. Jo, men dem som Alma hun fandt. Jo, skal jeg lige vise dem. Nå, siger, skal vi køre derud, hvor vi plejer, eller skal vi bare køre hen og hente det? Ej. Vi er på tog. Kør lige efter. Gratis. Hvad vil I gerne? Fælde. Nå. Jeg ser så godt ud. Så er vi kommet hjem fra juletræsfældning, og vi har fundet det flotteste juletræ. Er det ikke rigtigt? Klokken er 11:30, og så får vi skal ud og gå en lille tur nu. Jeg skal lige pakke hendes gave ind, og så skal jeg tilbage og gøre mig klar til julefrokost. Og jeg har det ringe, og jeg kan ikke tage en snaps. Det kan jeg ikke. Vi ikke sørge for at lade en flaske blive for den der så. Hej, du er kollagen i. Ej, kan I lige hjælpe mig med at skrive, hvilke nogle negle jeg skal have? Fordi hende her, hun laver mine negle, hun kan lave det hele. Har I nogle flotte negle? Tænker vi lange negle, korte negle, almond eller squared? Almond. Almond. Skal det være nytår, eller skal det være lidt mere tidsløst? Nå, jamen nu skal vi jo se, om vi kan finde Sofs julegave i det her rod. Det er faktisk uoverskueligt, det vil jeg godt indrømme. Skal vi lige se, om min ringe er blevet god. Cutie. Ej, den er blevet flot, den her. Ej, den er her. Fedt.
Det er Sofies julegave. Jeg var jo i Saunagus i går, og det er faktisk et gavekort til Saunagus med enten efterfølgende vinbesøg-agtig eller kaffebesøg. Det kommer lige an på, hvornår vi gør det, og hvad hun har lyst til. Så det er min julegave til Sof. Og så tænker jeg lige, at jeg skal lige pakke det ind, men jeg tror lige, at jeg får min søster til det, fordi jeg er virkelig dårlig til at pakke det ind. Jeg gider det faktisk ikke. To be honest. Jeg synes, det er spild af tid, når det alligevel skal pakkes op. Altså. Men det kan være, at jeg når. Jeg kan godt lide ideen om flotte indpakninger og sådan noget. Jeg er der bare ikke lige selv. Jeg har simpelthen ikke lige tid nok og brug i mit liv til at skulle pakke noget pænt. Jeg kan pakke det ind i et væskestykke eller sådan noget. Det er vitterligt sådan, jeg pakker ting ind. Må ikke gøre det? Og så lige noget i et eller andet. Ej, det er også... jeg skal lige huske, og vi skal have 2 pakkegaver med. Jeg tænkte faktisk lige på, hvad det skulle være. For jeg kan sgu ikke lige nå at købe et eller andet. Men jeg tænker, at det kunne være et eller andet slik, eller... jeg kan også give dem et gebis. Man kan få et gebis. Mit gebis. Håndsprit. En gang, så var mine forældre, de var til en pakkekalender. Og de havde taget en fisk med. De havde pakket en fisk ind. Og så var der en gravid, der havde fået den pakke. Og som havde sådan sygt mange, I ved, de der grabudige sickness. Og så fik hun den der fisk, og pakkede den op, og så kastede hun op. Fordi den var så klam, den der fisk. Men hvem delen har også en fisk med til pakkelej? Det er da for klamt. Jeg tror bare, jeg finder lige noget slik, og så pakker jeg bare det ind. Jeg tænkte faktisk at tage dem her med, fordi, prøv at se her. Det her, det er for 2 år siden. Fra nytår, og så, okay, der er også lidt andet. Men så havde jeg sådan et kamera, og så fik jeg tilkaldt billederne. Se, det her, det var så dagen efter nytår, hvor vi alle sammen havde såret der. Og det er dem, jeg skal have julefrokost med senere. Det tænkte jeg bare kunne være lidt hyggeligt at gå igennem de billeder. Prøv at se ringene. Det var dengang, der startede jeg. Det er 2 eller 3 år siden det her. Og det var dårlig kvalitet, det kan jeg godt sige jer. Se, hvor lille jeg så ud. Amalie, hun er dame med lækker. Nå, dem tager jeg altså lige med. Nu pakker jeg lige softskave ind, og så finder jeg lige 2 pakkelejsgaver. Og så skal jeg hen og gå en tur med Sof. Det her, det bliver indpakning med Sof. Mor, hvorfor har du egentlig aldrig lært mig at pakke gaver ind? Hej. Jeg er lige i gang med at pakke din gave ind. Jeg skal lige gøre den flot. Den ligger her i mig, Ja. Tak. Jeg vlogger i dag. Nej. Øj, du dufter godt. Jeg har også lige været i bad, så det... Nej, det er ikke. Den er lidt cute, jo. Jamen, det er den. Vil du gætte, hvad det er? Nej. You have one guess. Den er empty. It's air. Er den? Ja. Det kunne du bare finde på. Og så være sådan en prank. Skal vi komme ud og gå, eller hvad? Ja. Dronningen er stadig dronningen. Nej, hvad er det? Vi ser lige vagtskifte herinde. Altså, er der sket noget, eller hvad? Jeg tror det ikke. Nej, det tager bare så pivlang tid. Hej! Nå, gutter. Klokken den er 4:30, og jeg er på vej over til Amalie nu. Fik lige noget i skrutten, og kom lige i bad. Og fik lagt lidt i ansigtet. Jeg føler mig lidt slidt. Og så vil jeg lige vise, hvad jeg har på. Jeg har taget nogle andre sko med. Jeg har de her sko, jeg skal have på. Og så har jeg taget en lang kjole på. Det ligner lidt sådan en præstekjole fra Kos. Og så har jeg faktisk bukser på indenunder. Og så selvfølgelig Alma Ibsen Studios on my fingers. Og det er ikke så matchy, men det er bare ikke i dag. It's not it today. Kjolen var fra Kos. Bukserne er fra Carhartt. Skoene Prada. Taske. No Name. Japan. Fandt den der. I believe in you. Du kan gøre det. Jeg vlogger i dag.
Ej, det er så flot. Det er bare så gode billeder. Ja. Ja. Nu skal vi have en Pepe Max. Det skal jeg bare bede om. Ja, det er lækkert. Det er det værste ved at bo ude her, men ikke har noget mere. Når jeg kommer ind og åbner deres køleskab, faktisk. Ja. Det er sindssygt faktisk. Der er risalamande i vores køleskab derhjemme i mor og fars. Nej, mener du det? Løgn. Jeg ligner altså ikke typen, der ikke kan lide det. Nej, løgn, Biggo. Ej, I har jo pæne julegave. Derinde måske. Hvordan har det terning? Jeg havde faktisk ikke troet, at folk de ville huske pakker. Nej, jeg sad og pakkede ind og Enig, jeg var sådan her. så er det bare op i den. Nej. Sådan der. Der er lidt sovs på der. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg har det. Niki? Prøv at se det her. Jamen, det var fordi, jeg er jo i gang med at rydde op for helvede nede på mit værelse. Og så finder jeg dem her, som er fra nytår i sådan noget. Hvad er det, 2020 eller 2023? Prøv at se spæk her. Er det herude ved Bjørn, eller hvad? Billeder. Ja, det er se det her. Ej, det er sådan noget, du kan vise til dine børn og være sådan her. Ej, hvor er det crazy det her. Hvor fuck var det? Det er jo sommerhuset. Jeg ved ikke. dem alle sammen. Ej, Alma, de er fucking cute, de her billeder. Jeg elsker dem. På vejen! Tag mig lige 7. Hvorfor er jeg så hævet i ansigtet i dag? Når venner, klokken er blevet 1:30, og jeg er kommet på arbejde, eller skal til at komme på arbejde. Tusind tak, fordi jeg så set med. Hyggelig dag i går. Jeg sov indtil meget sent i dag. Jeg har været helt færdig. Altså, du ved, sådan der er helt slukket. Og mit ansigt er i helhed, og jeg ved ikke. Puha. Ja. Nu er det good vibes only, og så skal vi bare i gang. Kan I mærke, jeg skal lige i gang. Men vi fik pyntet juletræ, så det var perfekt. Men ja, tusind tak, fordi I har set med. Og så ses vi bare på et andet tidspunkt. Hej!